ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Når den lille luder diktator med det kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget bedst. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de er Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med